jeg hedder Svend Ros, og lige nu er jeg ude at besigtige One Homes prestigefyldte projekthold, som bliver kaldt One Canal Road. Hele bygningen oser af eksklusivitet og luksus. Lige fra stueetagen til den her rooftop, som vi står på, hvor der er en pool, der kommer til at være en café, og hvis det er, at du går ned på første sal igen, der har du et biograf, du har spa, du har en nanny, som tager sig af dine børn, hvis I skal ud nogle steder. Der er simpelthen alt, hvad det er, du kan forvente af en luksusbygning. Denne bygning blev solgt relativt hurtigt. Alle lejligheder var solgt. Men hvis du vil have den samme eksklusivitet og luksus i fremtiden i Pakistan, så skal du investere sammen med One Homes. Om det så er i Islamabad eller Lahore, det er fuldstændig underordnet, fordi du får meget mere for dine penge. One Homes. Live beyond.